Sergeant! Til tjeneste! Opret en udkigspost nedenunder. Rød kode! Gentager! Vi er klar til rød kode! Rekognosceringsplan! Sæt i gang! Kom! Den er utrolig. Walt Disney Pictures præsenterer en helt ny computeranimeret filmoplevelse. Star Command, kom ind. Kan I høre mig? To legetøjsfigurer. Der synes ikke at være tegn på intelligent liv her omkring. Halløj! Hoja! På vej mod en duel. Mit navn er Woody. Det her er min plads. Stop! Ja! Jeg er Buzz Lightyear. Jeg kommer med fred. Du er et stykke legetøj. Du er en sørgelig, mærkelig lille mand. Hvor kun deres egne regler gælder. Kom an! Ah, du fik mig! Jeg havde konfrontationer. Bare se et rumvæsen! Hvor? Ah! Du gør nar af mig, gør du ikke? Imponerende vingefang. Meget flot. Hvad så, var? Han kan ikke flyve. Jo, jeg kan. Ikke. Kan. Ikke. Et eventyr tager fart, når legetøj bliver levende. Mod det uendelige univers! Toy Story. Pas på! Jeg kan. Walt Disney Videos præsenterer en verden fyldt med magi, som kan blive din for evigt. Hakuna Matata. What a wonderful phrase. Hakuna Matata. Ain't no passing craze. It means no worries for the rest of your days. It's a problem-free philosophy. Hakuna Matata. Mød Timon og Pumba fra Løvernes Konge i nye sjove eventyr. Premiere på video den 17. april 96. Med dansk tale. Se lige, hvad storken havde med. Disneys uforglemmelige klassiker. Dumbo. Følg med, når Dumbo og hans charmerende lille følgesvend Timothy tager ud på højt flyvende eventyr, fyldt med magi og spænding, og lander midt i dit hjerte. Walt Disney-klassikeren Dumbo kommer snart på video. Walt Disney Home Entertainment har tidligere givet dig en række vidunderlige historier om venskab, som Bambi, Pinocchio og Junglebogen. Og nu kommer endnu en Walt Disney-klassiker. For første gang på købevideo, Mads og Mikkel. Det er den uforglemmelige historie om to venner, Mikkel og Mads. Og Jan Jakob. To venner, som ikke vidste, at de burde være fjender. Når Mads kommer igen, så er han en jagthund. Men deres opvækst har ført dem ind på hver sin vej. Vi er stadig venner, ikke sandt? Den tid er forbi. For jeg er en jagthund nu. Og nu bliver deres venskab sat på sin hidtil hårdeste prøve. Her er den rev igen. Mads og Mikkel. Charles, efter! Vi efter Mikkel! Jeg lader dig slippe denne gang. Nu kan du opleve denne åndeløst spændende og vidunderligt charmerende film. Kan snart fås på købevideo, dog kun i en begrænset periode. Walt Disney-klassikeren Mads og Mikkel. Og vi vil altid være venner. Altid. Nu
Nu på video. Disneys sidste nye sing-along songs. Lær ordene og syng med på dine yndlingssange fra Disneys biografsucces Pocahontas. Der hvor floden bukker sig. Udover nogle af sangene fra Pocahontas, er der også bidrag fra andre Walt Disney-klassikere, som Løvernes Konge, Pinocchio og mange flere. Syng sammen med alle dine Disney-favoritter. Køb den nyeste sing-along songs-video med sange fra Pocahontas og andre klassikere til din samling. Dit bestemmelsessted, det ydre rum. Din hastighed, astronomisk. Mulige sammenstød, asteroider. Din sindstilstand, ubeskrivelig. Mellem jorden og månen ligger eventyret. Den største attraktion i universet, Space Mountain, finder du i Disneyland Paris. Sommershow med Mickey. Hold da op! Oh nej! Det er en samling af Mickey Mouse's mest utrolige eventyr. Hjælp, Pluto! Hjælp! Okay, find Mulle, så kører vi! Gør dig klar til en tur i rutsjebanen med snævre sving, overraskelser og kilden i maven. Tag med Mickey på en rejse jorden rundt, fyldt med spænding og nye oplevelser. Glæd dig til denne humørfyldte købevideo. Tag ud på skøre sommereventyr med Mickey, en tur du sent vil glemme.